Ja, og her fortsætter vi Emanuel Ibsens foredrag, ukendte selvfølgeligheder om maleri fra en gang under 2. verdenskrig. Jeg vil nu stoppe med det rumlige og gå over til at tale om flade og farve. Forståelsen af disse to ting er nødvendig for forståelse af maleri i det hele taget. Der kan godt være rum i et billede, men på trods af rummet skal fladen bibeholdes som flade. Illusionsrummet, som mange tyr til, slår hul i billedfladen og dræber farven. Væk med illusionen. Den er det rene fordærv for alt maleri. Hvordan er det nu muligt samtidig at have rum i et billede og holde fladen fast som flade? For at forstå det må vi først vide, hvad farve og flade betyder for hinanden. Det vil jeg straks komme til. Foreløbig kun det om fladen, at den ligesom rummet har sin egen matematik. Der som i rummet må løsningen ske ad intuitionens vej. Farve og flade er selvfølgelig mere uadskillige end rum og flade, da enhver farve har sin udstrækning på fladen. Der er en del regler, jeg aldrig har set overtrådt i et virkelig godt billede, netop på grund af deres selvfølgelighed. Her er nogle af dem. Et godt billede må altid indeholde en klart udtalt koloristisk idé. Farven er betinget af dens udstrækning på fladen. Selve billedfladen skal fastholdes af farven. Farverne er relative og skaber hinanden. Der kunne nok opstilles flere gældende regler, blandt andet den, at et billede altid må beherskes af enten varme eller kulde, altså være varmt med kølige værdier eller omvendt. Ligeledes holder sikkert den regel stik, at enten det lyse eller mørke er overvejende i billedet. Men nu må jeg først og fremmest forsøge at gøre begribeligt, hvad der menes med en koloristisk idé. Det bliver svært, men måske kan det belyses gennem nogle eksempler. En af mine påstande er den, at selv et helt abstrakt billede, når det ejer en koloristisk idé og er det, vi kalder en absoluthed inden for rammen, at det så er et stykke natur i sig selv. Et sådant billede har mere med natur at gøre end en vilkårlig kopi af naturen. Selvom naturkopien er aldrig så blændende udført, deraf kubisternes påstand, billedet behøver ikke at forestille noget, det er noget. Altså, farverne og deres mere eller mindre udbredelse, prikker og streger, alle de variationer og former, vi kan tænke os at fylde fladen med, danner det, man allerbedst kan sammenligne med en symfoni. Og for disse tonesymfonier findes der love. Akkurat som der findes love for en symfoni af Beethoven eller Mozart. Mellem farverne består spændingsforhold, harmonier og disharmonier og udløsning, akkurat som i musikken. Det er derfor klart, at der altid eller næsten altid må opstå en konflikt mellem det sete og det billedet forlanger.
Billedet og dets fordringer har altid ret. Hvor ofte har de ulykkelige naturalister, ikke i deres rørende ærlighed, fortvivlet over, at deres troskab mod det, de så, ikke har kunnet gøre sig på lærredet af den simple grund, at billedet slet ikke havde brug for det kaos af værdier, som lå for deres øjne. Det gælder om at finde ind til de væsentlige værdier, at uddrage den koloristiske idé af de værdier, man er omgivet af. For at illustrere konflikten mellem det sete og det, billedet forlanger, skal jeg komme med et eksempel. Eksempel 1. I reglen bruger jeg opstillingen som eksempel. Her kan man flytte rundt med værdierne, som man selv lyster. En maler uden forståelse for, hvad koloristisk værdi er, stiller måske nogle ting op, som han tilfældigvis er i besiddelse af. Et bord af en tilfældig farve mod en tilfældig baggrund. Nogle æbler eller appelsiner. Kande eller hvad man nu kan finde på at stille op. Han tror, det kan males. Er han nu en ubegavet maler, så maler han bare los og har ikke øje for, at hans billede sender et nødråb ud i universet. Om hjælp. Hvad er det da, den stakkels mand i al sin ærlighed har forsøget sig imod? Jo, han har netop syndet mod de regler, jeg stillede op før. De ting, der står i rummet, er tilfældige. De figurer, rummets former danner på fladen, er tilfældige. Følgelig bliver farven tilfældig og mangler den såkaldte koloristiske idé. Bare se på det her videobillede og mine klatmalerier. Det ser også temmelig tilfældigt ud og mangler vist en koloristisk idé. Så det er en videnskab, man ikke sådan kommer sovende til. Og jeg er da selv lærling i alt det her. Og det er da også. Det er da spændende, synes jeg nok. Vi fortsætter. Lad os sige, at han virkelig har haft en oplevelse af de forskellige ting i billedet. Han synes, det grå bord var smukt imod væggens blegblå farve. Æblerne har han måske også glædet sig over på den hvide tallerken mod den blå væg. Han er ærlig imod de farver, han ser, og dog er det et skrækkeligt billede. Hvad er det da, som er forkert? Selvfølgelig de forskellige tings udstrækning. Min tilføjelse, altså, der er for meget blåt og en forkert blå, eller for meget rødt og for lidt lysegult, eller hvordan det hele, det hænger ikke sammen. Og maler man nu så meget blåt, så meget rødt, så meget gult, og det står som det tyske flag, eller hvad det er, jamen det harmonerer jo slet ikke. Måske skal der være en dråbe, en prik af det røde, for at opveje sådan af den lyse blå. Og det må man selv finde ud af. Lad os sige, at han virkelig har haft en oplevelse af de forskellige ting i billedet, som vi lige sagde. Alligevel ser det skrækkeligt ud. Hvad er det da, som er forkert? Selvfølgelig de forskellige tings udstrækning. Firkanten, lærredet, nægter simpelthen at modtage så meget af den for eksempel blå væg. Den kan ikke leve i så stor en udstrækning, som han har malt den i. Hvad kan det så nytte, at han er tro imod det sete, når maleriet nægter at tage imod det?
Lad os antage, at han har fået en god rumlig komposition. Så må han et af to. Enten bevare rummet og dets udtryk på fladen, og så forandre væggens farve, føre nye værdier og varianter ind, eller han må forandre rum og flade, således at han kun får så meget af den kølige farve i baggrunden, som billedet forlanger. Maleriet skal ikke være en koloreret tegning. For mig er det at male en ustandslig omforandring af rum. Flade og farve det ene anslag oven i det andet, indtil billedet endelig klapper. Vil man bevare den oplevede farves intensitet, må man indrette sit rum og sin flade derefter, så de forskellige farver får den værdi og koloristiske belysning, som de skal have. Jeg vil sige, inden jeg går videre med eksempler. Vende tilbage til maleriets tredobbelte fordring. Rum, flade, farve. Rum, flade og farve. Lad os sige, hvor Herre begyndte med de elementære grundformer, som Cézanne taler om, og han så begyndte at variere. Så kan jo ingen nægte, at han har været ualmindelig fantasifuld. Denne skaberrigdom er det, kunstneren længes efter. Rummet kan samtidig være enkelt og rigt. Hvorfor det kunstneriske rum er noget for sig, det er igen rammen, der gør sig gældende. Rummets former aftegner sig på fladen som geometriske figurer, og de skal der også opfylde fladens matematiske krav. Men i reglen er det sådan, at et rigt komponeret rum også aftegner rige og stærkt varierede geometriske planer på fladen. Dertil kommer så fladefigurernes farveværdier af køligt og varmt, samt værdierne lyst og mørkt. At der kun findes et begrænset antal lykkelige billeder, er intet under. Det at skabe er evnen til at variere, og ikke evnen til at kopiere. Selve det, som sætter skaberagten i gang, tør jeg slet ikke komme ind på, så ender vi bare i filosofi og religion. Et nyt eksempel til belysning af det koloristiske problem er dette. Og nu kommer det. Sporvognsbilletten. Jeg gik en dag på gaden, da mit blik faldt på en gul sporvognsbillet, der lå på den grå stenbro. Det var en stærk oplevelse for mig, og er det endnu. Hvorfor denne særlige gule farve virkede så stærkt på den grå, varierede flade, det er noget af farvens mystik. Jeg gik hjem og malede et gult bord mod en grå væg. Uden resultat. Hvor i lå nu fejlen? Igen i udstrækningen. Da jeg oplevede den gule billet, var det et lille gult felt mod meget gråt. Synsfeltet af gråt står i et meget bestemt forhold til det lille gule punkt. Da jeg kom hjem og begyndte at male, voksede det gule felt ved, at jeg omdannede det til et bord. Og forholdet blev forskudt. Nu var der næsten lige så meget gult, som der var gråt. Øjet havde ikke noget at hvile i. Billedet skal beherskes af en hovedfarve. Jeg gentager, billedet skal beherskes af en hovedfarve. Det samme var tilfældet med en anden oplevelse.
Jeg møder en dame på gaden i en dragt af vældig slagkraft og samtidig koloristisk finhed mod den rå, grå gade. Jeg går hjem og maler kvinden op på et lærred med samme resultat som billetten. Lad os sige, at kvinden var i brunt. På mit lærred breder den brune farve sig, den grå viger i udstrækning, og oplevelsen har man ikke fået udtrykt. Måske kan det dog blive et billede. Det bliver da et brunt billede med grå værdier. Nu skal vi prøve at male videre på billedet. Brunt og gråt er ikke nok. Der er en ufuldkommen og utilfredsstillende klang. Her må mere til. Kvindens kjole virker tung som det mørkeste element i billedet. Man indfører måske sort og andre brune, mørke værdier, måske violet, for at give kjolen den guldbrune, man har tilstræbt. Denne violette farve nægter at stå alene i den ene side af billedet. Man må føre en variant af violet på et andet sted osv. Man danser foran billedet, skaberagten er i fuld gang. Rum, flade og farve begynder at stille deres fordringer, nu der er noget af en koloristisk idé i billedet. Og man har selv ikke mere at skulle have sagt. Bare føle sig frem til, hvad billedet vil. Her træder naturlovene i fuld funktion. Klapper billedet, da er det blevet et stykke natur, lige så lovbestemt som naturen selv. At male er at underkaste sig, men i alle tilfælde kan man kun nå at udtrykke sig selv og den større eller mindre rigdom, man ligger inde med. Imens jeg husker det, er der en ting, jeg må sige om rum og flade. Jeg talte før om rummets former, der førtes over på fladen som figurer af forskellige udstrækning. Dermed er ikke sagt, at de figurer, rummet aftegner på fladen, behøver at have hver sin kolorit. Lad os antage, at der står en krukke på et bord. Krukken har samme farve som baggrunden. Flademæssigt set danner derfor krukke og baggrund et stort farvefelt. Krukke og væg er derfor farvemæssigt det samme. Trods det, at krukken står i rummet med sin egen funktion. Det samme gælder for eksempel en kvinde, der har en trøje på, der farvemæssigt falder sammen med baggrunden. Hendes nederdel kan derimod have en farve, der danner det egentlige spændingsforhold mod trøje og væg. En ting, der ligger mig meget på sinde at gøre dem begribelige, da de, dersom de ikke har forstået det, ikke har ret stor chance for at kunne forstå moderne maleri, for den sags skyld heller ikke det gamle. Der findes ikke ret mange malere og langt færre malerielskere, der har den rette forståelse af denne meget væsentlige fordring til maleriet. Den lyder: en farve er kun farve i det øjeblik, den bliver på fladen som farveværdi. Vi tager opstillingen igen. Som for eksempel, en maler tror, han har fundet en koloristisk idé eller harmoni i en opstilling. Jeg har før sagt, at en farve er betinget af dens udstrækning på fladen. Det er den imidlertid kun i det øjeblik, man stiller den fordring om farvens fastbliven på fladen som æstetisk farveværdi. Forholdet er nemlig det, at ligegyldigt hvilke farveværdier en kunstner arbejder med inden for en ramme, så er det farvens opgave på trods af, hvad den forestiller, flaske, æble, kande osv., først og fremmest at være en koloristisk værdi i forhold til andre værdier i billedet. Det vil sige, at farven er blevet noget i sig selv, ud over det at være vase, æble eller kande osv. Derfor må en maler ofte føre farveværdier ind i billedet.
værdier han ikke har for øje, men som han føler er nødvendige i hele billedets funktion. Det er egentlig den eneste kontrol, man har med farven. Bliver den på fladen, springer den frem foran lærredet, ellers viger den tilbage. Anden kontrol har man ikke. For en god maler er det nødvendigt at foragte skønne farver. Hvad man på forhånd ved er skønt, duer allerede ikke. Der kommer ingen nyvinding ved at bruge kendte skønhedsværdier. Må jeg endnu en gang gentage, farvens første funktion er at være et koloristisk element inden for rammen. Hvordan er det nu muligt at forene billedrummet med den fordring, at farven skal blive på fladen som selvstændig værdi? Det synes meget selvmodsigende. Men ikke desto mindre kan det lade sig gøre. Lad os antage, at en maler maler et billede med, ned gennem en gade. Ned for enden er der et tågefelt, måske en havn. Dersom nu maleren kun har evne til at lave et illusionsnummer, så tager han ingen hensyn til de forskellige farvefladers udbredelse. Han får måske den grå farve for enden af gaden alt for stor, som grå værdi betragtet. Han maler måske de røde huse, der breder sig alt for meget i forhold til det grå felt. Men han maler los og opnår en illusion, et af den slags modbydelige billeder, man kan se langt ind i. De kender nok den gamle mand med fuppen, der huler hånden og ser igennem den, helt betaget af livagtigheden. Hvad gør derimod den gode maler? Han beregner eller føler så og så meget gråt, så og så meget rødt, lidt hvidt og grønt, eller hvad han nu ser. Det vil altså sige, at han ordner sine værdier, så han får den omtalte koloristiske idé. Han lader for eksempel den røde farve, han oplever i husene, brede sig, så den grå farve for enden af gaden falder ind som en dekorativ og inciterende ting. Han ser sig måske nødsaget til at tage den grønne bil med, som netop kom kørende. Måske nødvendig for at give gaden sin farve. Før han ser sig om, er han ude i abstraktionen. Det var gadebilledet, der satte maleriet i gang. Han ender måske også med et gadebillede, men nu er det blevet en selvstændig ting, der ejer sin egen lov. Har lovene i sig blot som rum, flade og farve. Billedet er mere rigtigt end det, han har set efter, mere lovbundet og absolut. I det øjeblik, han har abstraheret værdierne, har han bundet farven til fladen, og først da oplever man det. En gang blev Isaksson spurgt, hvad han synes om Peter Mønsteds billeder. Ja, sagde Isaksson, jeg synes, der kunne males nogle udmærkede billeder efter hans malerier. Der er også andre måder at fastholde fladen på. Det er ikke ualmindeligt, at man ophæver perspektivet, eller endda laver omvendt perspektiv. For eksempel i en bordplade. Det hjælper til at holde bordpladen fast på lærredet som blot en grå figur. Der som det altid drejer sig om et gråt bord, selvfølgelig. Det er også brugt at vende billedet på hovedet for at slippe ud over forestillingen af tingene som ting. En ting vi også skulle tale om er farvens relativitet. Egentlig kan man ikke se farve. Den kan kun fornemmes. Hvor en farve opholder sig i farveverdenen, kan ikke ses. Hvor en farve opholder sig i farveverdenen, kan ikke ses. Den farve, man tror er grå, kan ved en ny farveindførelse i billedet antage en helt ny farve. De sidder i en lys, i en stue ved lys,
Alting har sine naturlige farver. Duen er hvid, møblerne grønne, skålen blå, ansigterne lyserøde og så videre. Men prøv at se ind i stuen udefra, helst i skumringen. Så vil de opleve en farveverden i gult, men med de koloristiske farveforskelle bevaret. Altså, man kan kun opleve de koloristiske forskelle. Flere malere står og maler det samme motiv. En ligger grønligt, en rødligt, en mørkt og en i lys. Og dog er det muligt for en anden maler på et øjeblik at indleve sig i de forskellige billeder, og så synes, at de alle ligner. Det er ligesom at tage et par farvede briller på. Når man så har gået lidt med dem, synes man, at alting ligner sig selv. Kun spændingsforholdet mellem farverne har værdi. Giersing var også klar over forholdet. Han giver det råd at bestemme den. Det er kun det, farverne levner hinanden, der er den egentlige farve. Her slutter optegnelsen til foredraget Ukendte selvfølgeligheder om maleri af Emanuel Ibsen. Men bogen indeholder også et foredrag, en tekst, der hedder Det skyggeløse maleri. Og det læser jeg i næste afsnit, som I kan søge her ved at skrive Emanuel Ibsen i søgefeltet på YouTube. Den er fin. En lille autoportræt af Ibsen i hurtig streg.